Winners are right. Jordan, Robert Jordan, it goes way past it, time out, number 2, for Jordan.
Sofia Andersen. Holdet Svendborg, første sæt, server Johanne Marco. Server er medvinder, og det første sæt timerne 25-13, fører de ledes 1-0 i sæt. 3 minutter pause, og vi klar igen.
Stilling 0-0. Tobias Schultz serve. I serve Alisa Lilla.
velkommen til nummer 5, Teresa Vejlova.
Reserve nummer 6, Johan Kappel. Men det stopper ikke her, der er store plakater på vejen. Kan I have 0 herovre, ikke?
Udskiftning hos personer. Udover Mika Lisa Mila, velkommen tilbage til nummer 16. Anna Hauge. Head coach Will Thompson, China, Portugal.
tredje. Klokken 16.00. Så forenes herre mod Vesterne fra Amager, så blev endelig